Den tidligere præsident, fru Michelle Obama, overraskede de syge børn på et hospital i Colorado og kastede sig ud i en inciterende dans sammen med julemanden. Selvom man har været præsidentfrue i verdens mægtigste land i 8 år, kan man altså godt kridte danseskoen og kaste sig ud i nogle fede dansemoves. Det beviste den 54-årige Michelle Obama, da hun torsdag eftermiddag sammen med julemanden overraskede børnene på et børnehospital i staten Colorado med et besøg. Det skriver flere medier, heriblandt Newsweek og The Independent. Under det populære besøg læste Michelle Obama julehistorien Tnippe for Christmas for de mange fremmødte børn. På et tidspunkt spurgte den 14-årige patient Emma Jones, hvilke dansemoves Michelle Obama foretrækker. Den tidligere første dame havde lidt svært ved at svare på spørgsmålet og indrømmede, at hun for eksempel ikke kender dansetrinene til den populære dans, Tafloss. Men det fik hurtigt den 14-årige patient Emma Jones til at rejse sig op og fremføre dansetrinene fra Tafloss, samt dansen Orange Justice, der kendt fra Fortnite. Michelle Obama tog hurtigt udfordringen og rejste sig og udførte i flot stil og med masser af rytme de samme moves, som hun lige havde lært af 14-årige Emma. Og det fik selvfølgelig alle tilstedeværende til at bryde ud i jubel for Michelle Obama. Julemanden rejste sig oven i købet og så op og udførte et par velmente dansetrin side om side med Michelle Obama. Samme dag havde den nuværende præsident, fru Melania Trump, besøgt Children's National Hospital i Washington, D.C., hvor hun læste op fra bogen Oliver Tournament for ca. 15 børn. Oplæsningen blev TV-transmitteret og kunne derfor også ses og høres af alle de andre børn.